Pænt goddag. Jeg tror på, at Helsingørs kulturpotentiale det kan foldes ud i en sådan grad, at Helsingør som by kan blive et nyt magtcenter, kraftcenter i Danmark og resten af verden. Og jeg tror, at måden vi kan gøre det på, det er at beslutte at bruge det lokomotiv, som Hamlet-fortællingen er for Helsingør, som det lokomotiv, der kan trække alle vognsættene ind i fremtiden. Og når jeg siger vognsæt, så mener jeg kultur, turisme, erhverv og detail. Vi skal simpelthen sørge for at pakketere og skabe produkter, der kan lægge sig ind under den fantastiske appelsin-turbanden, Helsingør Kommune har fået med Hamlet-fortællingen. Hamlet-fortællingen er et kæmpe, stærkt brand ude i den store verden. Vi snakker måske ikke så meget om det til dagligt, men Hamlet-fortællingen er kendt i hele verden. Og det er det af den simple grund, at et eller andet sted på kloden, 24/7/365, altså hver dag, hvert minut, døgnet rundt, bliver der sagt to be og not to be på en eller anden scene rundt omkring i verden. Og i min verden, der er det det, man kalder for gratis markedsføring. Det vil sige, at Hamlet-fortællingen bliver fortalt og fortalt og fortalt, og Helsingør bliver sat på verdenskortet igen og igen og igen. Og tænk en gang at være så unik en by, at vores særlige by, som hedder Elsinore ude i den store verden, er på dagsordenen hvert eneste minut 24/7. Det synes jeg er ret fantastisk. Og man skulle da være tosset, hvis man ikke gik ind og tog fat i det og brugte det på en eller anden måde, og fik lavet noget, kapitaliseret det og fik lavet nogle produkter på baggrund af det. Det, der er rigtig vigtigt at forstå, det er jo også, hvad er det for en fætter, ham her Hamlet? Hvad er han for en størrelse? Hvad skal vi bruge ham til? Hamlet er et internationalt dannelsesikon. Det tænker man måske heller ikke så meget om over i det dagligdagen. Man tænker bare, at det er bare ham der, den der unge fyr, der står med et støde kran, og siger Tobias og not Tobias, og hvad pokker skal jeg bruge det til? Det skal vi bruge til rigtig meget. Hamlet er som sagt et dannelsesikon ude i den store verden. Og ude i den store verden, fordi man har besluttet, at Shakespeare er verdens største dramatiker, så bliver man ved med at fokusere på Hamlet og de tanker, som ligger indlejret i Hamlet-figuren. Hamlet-figuren er et dannelsesikon, som jeg siger. Og med det, at man siger Tobias og not Tobias, så peger man på noget helt centralt, som skabte den nye verden, og som Frederik den anden, som byggede Kronborg Slot, var meget optaget af. Og det er de her nye renaissance-tanker. Det her med, at nu skal mennesket i centrum, nu skal vores allesammens individuelle identitetsprojekt i tale sættes, nu skal vi have fokus på, hvem er jeg, hvor kommer jeg fra, og hvor skal jeg hen? Den her i talesættelse er det moderne menneske, som har et refleksionsrum, hvor vi går ind og overvejer, hvem vi er, og hvad vi kommer fra, og hvor vi gerne vil hen. Det er en helt ny i talesættelse af mennesket, og der bevæger vi os væk fra den katolske kirke og fortiden og går ind i en ny tid, hvor mennesket som, hvad skal man sige, unikt potentiale med at kunne skabe tanker, formulerer den nye vej, og hvilken vi skal ind i fremtiden. Hamlet-figuren bliver derfor en eksponent for det her, og derfor kan man sige, og det har jeg også sagt rigtig mange gange, udover at Hamlet-figuren er et dannelsesikon, så er han også en entreprenør. Fordi i og med, at han går ind i refleksionsrummet og begynder at formulere den nye verden, så er han jo nødt til at tænke sig frem til, hvordan man kunne skabe den nye verden. Og det er det, jeg altid ser entreprenørskabet. Hamlet bliver så bare så stor en figur, at han ikke bare skaber en virksomhed. Han skaber simpelthen et helt nyt mindset. Så Hamlet for mig, det er et mindset. Og det betyder simpelthen entreprenørskab og være dygtig til at formulere vejen, hvilken vi alle sammen gerne vil ind i fremtiden med de her tre grundspørgsmål. Hvem er vi? Hvad kommer vi fra? Og hvor vil vi gerne hen? Se, hvis vi kan spare på de her tre spørgsmål som enkelte individer eller som virksomhedsdirektører, så er vi sørme langt, så har vi allerede et forspring. Og sandheden er jo, at der er rigtig mange både virksomheder og personer, som ikke kan svare på de tre spørgsmål. Og så kan man godt rave lidt uklar med sig selv, hvad fanden er det egentlig i mit liv, det går ud på? Hvorfor er jeg her? Men det her hvorfor, det er afsindigt vigtigt. Det her relevanskriterie. Og det er jo klart, at når vi har så stor en figur som Hamlet-figuren, som entreprenør, som i tale sætter det moderne menneske, som er det internationale dannelsesikon, så skal vi selvfølgelig bruge det. Han er en vigtig figur i forhold til at finde ud af, hvordan vi kan skabe de her nye produkter. Og når han i tale sætter den nye verden, så er det jo rigtig vigtigt at forstå, at det her mindset med, hvor vi selv kommer fra, det skal vi virkelig tage dybt alvorligt. Og derfor kan man sige, at når vi nu skal skabe fremtiden her omkring Helsingør, så skal vi tage fat i de lokale historier, som Stella også netop har sagt, og som Tino har sagt. Og en af de helt store fortællinger, det er Hamlet-fortællingen. Det er den her historie om det moderne menneske, som er parat til at skabe den nye verden. Det skal vi hoppe på. Og en af de meget, meget vigtige ting, det er jo som sagt at få skabt de her produkter. Og det er jo det her med at gå forrest som den her entreprenør. Ikke nok med, at han skaber det moderne menneske,
så går han jo også ind og laver et nyt paradigmeskifte. Han sørger simpelthen for, at vi får i talesæt den nye verden, hvor vi går ud af middelalderen og ind i renæssancen og får det enkelte menneske i centrum. Så det her med, at vi er selvstyrende, det her med, at vi har forklaringerne inde i os selv, det synes jeg er et fantastisk entreprenøregenskab, som vi skal lave produkter ud fra. Så har vi jo så nogle produkter, som skal folde det her kæmpe potentiale ud. Og hvis man vil noget med identitet, hvis man vil noget med entreprenørskab, så skal man ringe til Helsingør, fordi det er her, det hele kommer fra. Hamlet er den her internationale eksponent, den her markør, som kan italesætte det her. Og det skal vi selvfølgelig gå ind og kapitalisere og skabe produkter ud fra. En af måderne, vi gør det på og har gjort det længe, det er jo blandt andet det, som Hamletscenen står i spidsen for i dag. Det er jo sådan, at for 200 år siden, der fik man etableret Shakespeare-traditionen på Kronborg Slot. Så det er verdens ældste Shakespeare-tradition. Og det vil sige, at den har jo enormt meget gennemslagskraft, fordi alle skuespillere og mange publikummer i hele verden, de ved jo, at Hamlet Slot, Kronborg, er et unikt sted, og det var der Hamlet, eller Shakespeare, valgte at lægge sin Hamlet-fortælling og brugte den her danske prins som udgangspunkt. Selve historien er baseret på Saxos Danmarks historie, vores allesammen Danmarks historie, som er en samling. Det er en meget, meget tyk bog. Mange af jer kender den sikkert, men i den danske historiebog, der er så Hamlet-fortællingen. Og det er simpelthen den historie, som Shakespeare, Gud være lovet, hiver op af hatten, da han i slutningen af 1500-tallet skal skrive det her nye moderne stykke. Han er meget optaget af de her moderne tanker, som strømmer fra Wittenberg, hvor Martin Luther reformerer den katolske kirke, og meget optaget af det her paradigmeskifte. Det hed det nok ikke, fordi det opfandt med 1964 ord, men det her med, at man begynder at italesætte det enkelte individ, det er noget, Shakespeare er meget optaget af. Og da han var en fremsynet dramatiker, ville han selvfølgelig rigtig gerne skabe en moderne historie. Og så var vi jo så heldige, at han jo så havde Saxo Grammaticus' lille bog i sit bibliotek, og der gik han ned og slog op på side 244 og læser myten om Hamlet, som får til opgave at ærestræbe sin onkel, fordi onkelen har dræbt hans far. Det var det gamle blodhævnsprincip. Shakespeare tager sig den her figur og siger, jamen nu er vi på vej ind i den nye verden, den moderne verden. Så vi tager Hamlet-figuren, den her danske prins, sender ham en tur til Wittenberg, hvor man lige har lavet et spritnyt universitet, baseret på Martin Luthers tanker omkring det her med mennesket i centrum og den katolske kirke ude på sidelinjen, fordi nu må vi selv til at tage ejerskab for vores liv. Det er sådan, vi kommer frem i bussen. Så Hamlet-fortællingen fra Shakespeares hånd starter med, at han er udvekslingsstudent, tager ned til Wittenberg og går på det her spritnye universitet og bliver fuldstændig fyldt op med de her moderne tanker omkring, hvordan vi alle sammen har kimen til at formulere vejen og hvilken vi gerne vil ind i fremtiden. Det handler ikke om at slå op på de gule tider eller ringe til en psykolog. Nej, det handler om selv at gå ind i styrerummet og tage ejerskab til sit eget liv og formulere den vej, man gerne vil deltage i sit liv med. Det er sådan set det, det hele går ud på. Og den historie vælger Shakespeare at fokusere på, fordi det er simpelthen de tanker, der rører sig i samtiden. Og der vælger han så den her danske prins. Og det er det, jeg mener. Tillykke til Helsingør. For tænk engang, at verdens største dramatiker vælger at tage udgangspunkt i vores Saxos Danmarkskrøne, tage vores danske prins, bruge ham som eksponent for det her nye dannelsesprojekt, det her identitetsprojekt, hvor vi alle sammen skal lære at tale til os selv. Det synes jeg er fuldstændig fantastisk. Så derfor er Hamlet-figuren en fuldstændig central figur, og det er derfor, som jeg startede med at sige, at der er skuespillere verden over, der 24-7-3-65 står på en eller anden scene og siger to be og not to be. Og hvad betyder det så? Jo, oprindeligt betyder det, skal jeg gå til højre eller skal jeg gå til venstre? Skal jeg agere ud fra den gamle middelalderlige verden med blodhævnsprincip, som farsbøvelset jo forlanger af Hamlet, du skal dræbe din onkel og lave ærestraf for at rette op på familien, fordi jeg er blevet myrdet? Men Hamlet er blevet langt klogere, fordi han har jo lige været nede i Wittenberg, så han ved jo godt, at det ikke handler om at tage en kniv og dræbe nogen. Fordi så får man pisse ondt i nakken, fordi så skal man jo gå og kigge sig over skulderen. Det er der jo kreds i det danske samfund, der stadig glider af, og hvad er det dog trist. Men det handler om at lade de der knive blive i skuffen, og i tale til det moderne menneske, ved hjem af samtale og refleksion. Det er det, der skaber verden. Det er nye tanker, der skaber den nye verden. Det er ikke bagstræberiskhed og ty til vold, når man ikke kan få sine ting igennem. Det er det, Hamlet-figuren står for. Og det er det, jeg synes, der er så magtpåliggende at få fortalt, at vi skal være stolte, fordi danskerne, vi er jo Hamlets efterkommere, men også helsingoranerne, vi er jo direkte efterkommere af Hamlet-figuren. Og derfor skal vi være så utroligt stolte af, at det her dannelsesprojekt, det her humanistiske projekt, hvor det enkelte menneske bliver talt op, og hvor Shakespeare med Hamlet-figuren anerkender, at vi alle sammen har en unik stemme, og vi alle sammen har noget at byde ind med, men vi har bare mange forskellige måder at gøre det på. Det er den mangfoldighed af menneskekraft, der er drivkraften i et samfund. Og det er derfor, kulturen er så vigtig, fordi kulturen er jo samfundets lim, som gode gamle Stavning sagde for 1000 år siden, men det er jo stadig en sandhed. Vi bliver jo ikke bedre, end vi kan arbejde sammen og løfte i flok. Og derfor synes jeg også, at det her projekt med, vi samler Helsingør, er fuldstændig genialt. Og det, vi så står tilbage med, det er jo så, hvordan folder vi Hamlet-brandet ud? Hvordan tager vi ejerskab til det? Og noget af det, jeg synes, der er rigtig vigtigt, det er jo, at hele verden fejrer jo 400-året fra Shakespeares død her i 2016, og samtidig er det 200-året fra verdens ældste Shakespeare-tradition på Kronborg Slot. Så er det ikke nu,
at vi her i Helsingør, også helsingoraner, skal sige højt til hele verden, ja, vi er handels efterkommere. Ja, vi er danskerne, som kan tænke ud af busken, eller ud af bussen og ud af boksen, og i det hele taget formulere de nye tanker. Fordi det er det, det handler om. Det handler om at kunne tænke ud af boksen. Og det handler ikke om at sidde og pive over de gamle forretningsmodeller, de er gået ned med finanskrisen. Nej, det handler om at se at komme videre og formulere de nye produkter og de nye veje, vi skal gå af. Og være de entreprenører og de forgangsmænd, som verden hungrer efter. Hamlet er den største eksponent for det her med at skabe nye paradigmer. Og byen generelt, kan man sige, har jo også en fantastisk entreprenørhistorie. Det starter tilbage med sildefangsten, så har vi haft Øresundstolden, så har vi haft værftsbyen, og nu har vi kulturbyen. Så vi er jo også gået op og ned. Og det er jo et faktum, det er jo et livsvilkår for os alle sammen. Men det er jo ikke noget, man skal begræde, det er noget, man skal være stolt over. Fordi når der kommer nye tider til, så kommer der også nye muligheder. Og det skal jo ikke være nogen hemmelighed, at den globale krystalkugle, den peger på, at kulturturisme er i voldsom vækst. Vi flytter os fra A til B som aldrig før. Og det vil sige, at de byer, som kan lave særlig attraktion, de har masser af gæster og gang i butikken. Og vi er jo en turistby. Vi ligger et af de smukke steder i verden, ud til sund og vand og skov. Vi bor tæt på en lufthavn. Infrastrukturen er i orden. Så vi har alle muligheder for at paketere med vidunderlige produkter. Og det, som jeg bare lige vil slutte af med at sige, det er jo selvfølgelig, i 2016 skal vi selvfølgelig alle sammen til ejerskab til Hamletfiguren og sige, ja, vi er Hamlets efterkommer. Vi er alle sammen bidragsyder til at skabe en ny verden. Og vi har alle sammen noget at komme med. To be or not to be. Vi kan tænke til højre eller til venstre. Og Shakespeare Festivalen, som jeg også har fortalt om, som jo er verdens ældste Shakespeare-tradition, den skal selvfølgelig være med til at udbrede det her budskab på vores allesammens vegne. Fordi når det drypper på præsten, så regner det på degnen. Det er enormt vigtigt. Så jeg vil bare slutte af med at sige, at det er enormt vigtigt at beslutte sig for at prioritere, hvad skal være lokomotivet. Fordi der er jo mange gode historier her i byen, man kunne profitere på. Men hvorfor ikke tage den, der allerede er markedsført, og som bliver markedsført, som jeg siger, 24, 7, 3 og 65, året rundt, fordi en eller anden skuespiller et eller andet sted på klodet hvert eneste minut står og siger to be og not to be og refererer direkte tilbage til Hamlet dannelsesprojekt som entreprenør i Helsingør i Danmark. Tak for ordet.